fyldt med et lag slim i også. Jo. Og hvorfor er den det? Det er noget, den lever i, er det ikke? Det er fordi, den er i vandet. Ja, Så kan den nemmere komme frem. præcis. Og så holder den. Herinde. Der kan man se herinde. Der er en luftblære herinde. Hvad tror jeg bruger den til? Til at trække vejret, er det ikke? Er det ikke gælderne? Nej. Det er til at komme op og ned. Ja, lige præcis. Den kan tage luft ind, så den står højt i vandet. Eller lavt i vandet. Min livret. Munden. Det viste vi lige før, det der med de der lidt bagudrettede tænder der, som er syleskarpe. Det er sådan, vi kan holde byttet inde, så Så ikke på slipper ud Claus' igen. iPad. Der er gælderne. Heroppe kommer vandet ind. Og ud igennem her, Det ser godt ud. hvor fisken hiver ilten ud af vandet, Ja. som kommer ind der, som ilter dens blod. Når en fisk den kommer op af vandet, hvad tror jeg så den dør af? Fordi den ikke kan trække vejret med... Den kan ikke trække vejret med gælderne. Den kan ud af gælderne. Den får for meget ild. Ja, det er det. En ål kan leve på land, fordi den kan lukke sine gælder. Den kan lukke sine gælder helt til. Så hvis man skal have sådan en til at overleve længst muligt, så gælder det om at få holdt lidt på den her op, så der ikke kommer for meget luft ind. Hvis man er så uheldig at fange en, der er for lille og skal have den ud igen. Så helst nede i vandet hele tiden, mens man tager krogen ud og sådan noget. Der er et eller andet Er der grønt. nogen, der kan se, om det er en han eller hund, det her? Det er en hund. Nå, hvordan kan man se, det er en hund? Er det ikke noget med... Hvad det hedder? Er det ikke noget med, om du kan se inde i fiskblom, den har Det her hvide her, ikke stok der. Det ligner lidt fingre. det her hvide her, Det er rov. det modsatte af roen, hvad er det? Kød. Sæd. Det er sæd. Sød. Og det her, det er en han. Er det Og det her, det er sæd, der er frossen. Som den så sprøjer ud herhen. Det har jeg aldrig set før. Sprøjter den ikke bare ud i vandet, og så kommer jeg... Det, der sidder her, det sidder herhen, og det er gattet, altså dens Tissemand. rumpet. Nej. Jeg har aldrig set en Noget save. lækker kød, der sidder der. Noget lækker kød. Må jeg se? Det var fordi, vi skulle lige have det her ud. Der var hjertet. Ja, Flot. Der. Det er lige der. det der... Hjertet, det er meget lille. Det her, det er lever. Nå. Ja, det er hjertet. Galleblæren. Prøv at se den her. Det her, det er den. Prøv at se, det her, det er dens mave. Her kommer alt maden ind. Herinde i maven. Hen. Og ud i gattet her. Maven var så lille på det. Hvorhen er hjertet? Er det ikke det der lille der Hvor er sidder der? hjernen henne? Er det ikke den lille? Hjernen, den sidder heroppe, et eller andet sted heroppe. Den vil vi gerne se. Hjertet, det sidder nok herinde et eller andet sted. Er det ikke det der Er det lille jo- sådan der? Nej, den sidder lige her, tror jeg. Nå, hvor er det lille. I forhold til et menneskes hjerte. Lige der. Nå, hvor nice. Det lille Se om vi kan finde ud af, om den har spist et eller andet lige inden for det. Det er sådan en kærlighedshjerte. Nej. Blad på det hele. Nej. Der er i hvert fald ikke noget, vi lige kan se, hvad er. Er det der ikke blæren eller sådan noget? Hvad er det der sorte? Men her ryger alt ind. Jeg tror ikke. Prøv at åbne den, så skal vi se, hvad den har spist. Ja, vi kan jo ikke. Vi kan ikke finde ud af, hvad det er. Jo, der sidder et eller andet. Jo. Hvad er det? Det er lidt mere lækkert, Er når der nogen, der kan se, hvad det her er? Det er noget med... Nej. Er det ikke noget for en fisk? Det er rester af en musling. Så den har fået muslinger. Den lever føde ned på bunden af den her. Nam. Hvad er det? Og her er der en lille. Lækker fin fisk. Det er en af de der små... det er tusindben. Ja, den lever nok i vand i stedet for. Ej, hvorfor er det der? Ja, jeg kan godt lide den er slimet. Lige til at røre ved. Den er lige til at slaske i hovedet. Der er i hvert fald nogle små nogle. Ligesom i Asterix og Obelix. Tanglopper. Nej, ligesom i Jackass. Ligesom i Asterix. Jeg troede, den spiste andre fisk, den her.
Det gør den også, hvis den kan komme til det. Ja, hvad spiser den så for nogle andre fisk egentlig? Alt, hvad den kan komme til. Altså, nogle andre gider eller sådan noget? Den er ikke kredsen, Ja. den her. Nej, den Åh, her. den har et sejt øje. Det ligner lidt en dårlig computer. Eller Det bliver godt, når vi skal skære det øje ud.